Hey YouTube. I dag er det de 3D Cowboys igen. Vi skal lave en kanal-challenge den her gang. Kanal-challenge den her gang. Så vil han lige overvise sig. Det er... I kan bare sætte en pause, hvis I gør lige det. Ja, det er den... Det er den rigtige en, man bruger. Det er ikke det der sukker-kanal. Fordi for det første så smager det lort, for det andet det er easy. Og sådan er det på alle skyerne. Der er så meget på alle vores skyer. Der er masser på. Jeg kan godt sige, at jeg har lidt prøvet sådan noget før. Ja, og det her det er en first time. farlig challenge, og man kan blive kvalt af den. Så vi har et glas vand hver stående til noget tilfælde. Men jeg tror bare vi gør det. Ja, vi starter. Jo, vi starter. Nej, vi gør det altså. Nej, jeg er sådan en type. Jeg skal lige se hvordan de reagerer. Face. I skal høre mig. Hvor mange ting har vi fundet ud af det her video? I skal også komme her til mig. Okay, jeg gør det også. Fun challenge. Jeg ser vi fik det galt. Så er det mikrofonen. Nej. Nej. Jeg fik sunket det. CB fik sunket det. Eller næsten. Jeg har lidt her. Men CB fik sunket det. Christoffer han har næsten også sunket det. Jeg kunne ikke. Jeg har gjort det før, men Det er stærkt, mand. jeg synes det er en farlig challenge. Lad være med at gøre det derhjemme. Man kan blive kvalt. Okay, det er den eneste challenge, hvor jeg har spillet noget. Det er dejligt at putte min vand. Jeg er ligeglad. Altså, drenge, jeg tror ikke, det var det. Altså, nu skal vi lige snakke